dag og velkommen til Sanølle Family, altså den her video. Lige nu er Thomas over hen, Malle og 80 år over hos Holly. Og så skal vi åbne en kasse fra Bent, så se med på den her video. Her kan I se en ny kasse fra Bent, som vi skal åbne lige om lidt, når Malle og 4 kommer hjem. Nå, Sofia, så fik far hentet dig hos Holly. Og har du set, hvad vi skal åbne nu? Ja. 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 Over hos Holly. Der har jeg set noget, hvor du putter balsam og sukker. Nå. Så har du puttet slim, så har vi puttet det ind i køleskabet, og det virker. Ej, har I fået slim også, Holly? Har I selv lavet det? Ja, vi har selv lavet det, men det er ikke helt blevet slim. Så jeg skal selv lave det færdigt her hjemme, hvor jeg har det der, så det selv kan blive til slim. Oh. Jeg vil have at vaske fingre. Okay. Vil du lige fortælle, fik I givet gaverne til Mason og Holly? Ja. Og hvem gav Holly den store fidge, som I har? Nej. Ja, for jeg har lovet, at alle måtte give Holly den. Og jeg gav Mason. Og Mason fik to lidt mindre fidges. Ja, hvad sagde han til det? Bare han ikke ville skylde på Holly store fidges? Det gjorde han lidt. Eller altså, poppet? Da Holly hun åbnede, så stod han til mig. Og så var jeg på den. Han tænkte bare, så var der åbnet. Da Holly var over at kramme morfar, ikke, så var Mason over, han nærmest brugte den som et tæppe. Den er jo nærmest stor nok. Den er også 50, tror jeg, gang 50, ja. Hvis ja, ikke jeg, den er større. Jeg kan næsten bruge den som et tæppe, det er bare lige mine ben, der er alt for lange. Det var fordi Holly var blevet helt misundelig på, at I havde fået sådan en stor en. Og så har jeg købt en til Holly, og så synes jeg også, at Mason skal have noget. Men jeg vidste egentlig heller ikke, hvor meget Mason gik op i det, men han må ønske sig en, så kan jeg forstå. Han fik altså også en tøj ting, for vi ville også gerne have den. Han fik to ting. Altså, Jeg ved lidt chalupa, den der hvide en, den der and. Nå ja, men det er fordi, jeg synes, Mason også gør. Så nu må jeg se, hvad I får. Er I klar? Ja, det er jeg ved det ikke. Og det er altså ikke reklame, det her. Er I klar? Det er noget, vi selv har købt. Første ting. Værsgo, værsgo. Var det ikke den Mason fik? Jo, det var ikke. Nej, fik I nogen. Det var bare ved, ikke? Var det ikke næsten den samme? Nej, jeg gider ikke krøde. Men jeg vil gerne have den. Så må vi ellers finde en til. Værsgo. Tak. Værsgo. Vi skal trade. Var det en sort kat, du fik, Malle? Ja. Ej, jeg fik ikke en min egen. Nej, de er meget søde, de her små, ikke? Jeg måtte den sejt. Ja, du husker at tak. Godt, I husker at sige tak. Man skal ej, huske at være taknemmelig. Altså, der er ikke hul hele vejen igennem. Jeg kan ikke stikke den ind. Nå, det fik så vi. Ja, sådan. Nå, nej, de er søde. Skal de på tasken, eller hvad? Nej. Nej. Må jeg lægge altså lige med slip? Ja, nu rykker det bare lidt hævd. Så er det hvor jeg har min ting. Ja, det er da en god idé. Men I skal lige... Der, hvor jeg har min cykelnøgler. Ja. Men jeg skal sådan skal lige fjerne papiret, ikke? Do it. Må jeg lige se din sorte kat, Malle? Var det ikke også en sort kat? Jo, men den har ikke jeg tænkte nemlig på, at hun skulle hen. Åh, det er da en kattesko. Jeg tror, det er en kat. Nå, næste. Ja. Og så er det mig, der skal snakke. Og husk at være taknemmelig, ikke også? Det ser fint her. Nej, må jeg gøre det? Jeg skal ud til. Nu kommer der noget, jeg synes, der var så sjovt. Det er noget af det nyeste inden for Poppet. Ej, hvorfor der er næsten ingen, der huller i? Det er noget af det nyeste inden for Poppet, og jeg ved, I ikke har det her. Og det er mig. Værsgo, værsgo. Ej, ikke så Sofia. Det var det, jeg troede, Mason fik. Det er en pop. Ej, hvor kødt. Mine grøn. Vil du hellere have en blå? Så kan vi gemme det her til fødselsdag. Det skal jo til nogen jo. Hvis I skal til fødselsdag, det er jo meget sødt at have. Hvad skal det egentlig forestille? Det er en lille pop. Ej, hvor kan jeg penge i? Det er til de millioner. Ej, jeg har altså ikke puttet penge i. Jeg synes, de var ret cute. Ja. Ej, det er de også. Så kan man have en lille pop. Sådan der. Ja, det er da super smart. Ja. Næste. Var den fin, Malle? Ja. Ej, mor, hvor smart. Jeg kan bare lige have de her to ned i. Nå, jeg har ekstra poppets med. Prøv at se, jeg har den her pøm. Ej, se. Der kom flere. Hvad synes du, jeg skal putte de her på? Min bæltetaske, eller der, hvor jeg har mine nøgler? Det bliver nok lidt voldsomt, hvis du sætter det hele på din... Du kan sætte den ene på din nøgle, måske. Næste. Og så resten på tasken. Snak lidt pænt til mor, ikke? Og, det kan jeg godt forstå. Er der mange, der har på trøjen? Må jeg lige se? Ja, det er det. Flot trøje. Ja, vi er klar til næste ting. Og det er Malles tur. Og det bliver en surprise fra Bent. Yes. Fidget surprise! Er det det samme? Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad der er i. Er det med slik? Nej, ikke endnu. Jeg tror, det er det samme farve. Hvad er det? Ej, nå, sådan har jeg. Er det en hund? Nå. Nej, jeg ved ikke, hvad der er. Det er en hund. Ej. En monkey, når du... Ah, så
Ej, monkey noodle. Ja, vi har fået det samme. Ej, jeg fik en fisk. Åh, en lille. Der er ikke mere min. Jamen, det er fordi, det er kun dem til 30, jo. Sidste gang fik en til 100 kroner. Ej, jeg har fået en forskellig. Jeg fik en monkey noodle. Og de er meget, meget søde, synes jeg. Prøv at se, hvad der er nødden der. De der små, altså. Ja, det er monkey noodle. Ja. En lille gris. Hvorfor hedder det egentlig en monkey? Det er en stor nudel. Kan du ikke se, det ligner en stor nudel? Jamen, hvad er det med en æbler, der er? Er det noget? Ja, det hedder bare sådan, Thomas. Okay. Ja, tak. Nå, men det er jo pirtigt. Den er også gammel. Og jeg elsker faktisk at glæde dem med det. Fordi hvorfor kan jeg ikke? De elsker, der var større børn, elsker faktisk også. Det var godt. Jeg behøver også en fisk end en hund. Og Malle fik en hund, ikke? Nu skal jeg lige høre den. Ja, vi lytter. Ja. Er I klar? Ja. Pop, pop, pop. Og så... Den lyder... Altså, den siger ikke rigtig noget. Men jeg kan godt lide, når det sådan... De er sådan lidt flade for nogle af dem. Ja. Og det elsker det. Jeg tror, den er så cute. Men jeg kunne også godt tænke mig at prøve den her, så der. Og så synes jeg, den er sød. Altså, den her kunne jeg slet ikke lade være at købe til jer. Jeg synes, den var så sød. Og ved du hvad? Jeg kender faktisk nogle tvillinger, der har fødselsdag i dag. Det er nogle, jeg kender. Det er en pige og en dreng. De er tvillinger. Og ved du hvad? De har fødselsdag i dag. Og ved I hvad det hedder? Ved du, hvornår de er født? 09-09-09. De er fødselsdag 9. september. 09. De bliver 12 år i dag, så de blev født i 09. Ja. Det er nemt at huske. Det er nemt at huske, ja. Min lærers datter, hun er for sig i morgen. Ja. Men mor, rent faktisk, når I blev gift, så er det næsten det samme, når man siger det der med tallene, så er det næsten det samme, tallene er bare blevet om. Det er rigtigt. Det har far regnet med dig. Ja. Vi blev gift 05-12, og Malle er fødselsdag 12-05. Og det, vi vidste jo ikke, at du ville blive født. Nej. Den 12. i 15. Det var lidt vildt, ikke? Og vi blev gift den 5. i 12. Ja, vi skal videre. Nå, så er det mig til at starte. Ja. Det var meget positivt. Så kommer der noget andet sjov. Værsgo. Værsgo. Tak, hvad er det? Det ved jeg ikke. Det er en gris fræsbold. Nej, det var ikke grisen, der sprang. Nej, det håber jeg ikke. Og pjør, det var det ikke. Det var bare posen. Jeg fik også lidt chok. Ej, der er vand i. Ej, sådan her, så ønsker mig, den så en vanlig. Den er meget forsigtig, så den her. Ja. Som at, mor, du skal ikke skarpe negle. Prøv at se, den er meget sådan uskarpt. Den I fik i går, hvor Sofia var lidt skuffet, ikke? Det var altså til at kaste op i loftet, dem du fik i går, de tre bolde. Mor, det ved jeg. Det var den sød fan, der skrev. Ja. Mor, det ved vi godt, så det er derfor, det hedder Gloppes. Vi har den selv. Okay. Det var bare, hvis I ikke vidste det. Nej, ikke, Pia? Er I klar til næste ting? Ja. Ja. Og så er det Malle, der skal Værsgo, tage. Værsgo. Forkælde børn. Jeg ønsker mig sådan nogle brune mink i kolde. Ej, hvorfor er de så små? Ej, de er da cute. Kan godt lide. Man kan bare næsten ikke trykke på dem. Der. Jamen, der er ikke så meget luft i, så man kan næsten ikke trykke på dem. Det er gode tænderne, Malle. Vi finder en saks. Nej, hvad er det for dem? Ej, der er nogen, der klister sammen. Det er lidt mærkeligt, når den er så lille. Jamen, det er meget... Prøv at se, om jeg kan næsten ikke trykke på den. Nej, det er dem der, der klister sammen. Jamen, det er lige meget. Prøv lige at trykke. Ja, det er lige meget. Jeg tror ikke, du kan skippe med. Den plejer at være stadig. Ja. Ej, hvor er det sjovt. Nå! Ja, ja, du får den. Ja, men det er sjovt legetøj. Nå, er I klar til næste? Inden vi slutter af med den store slikboks. Så er det dut, dut. Nej, vi har skiftet. Du har lige fået før. Nej, det var mig. Nå, så får du en stor slikboks først. Det her er ikke en tweaklet. Nej, er det ikke? Nej, det er bare sådan en, hvor du... En stor cigar. Nej, det er altså ikke en cigar, Thomas. Hvad kan den? Jamen, det ved jeg da ikke. Det hørte under fidget, tror jeg. Nå, jeg prøver. Nå. Det er nok heller, at man kan sidde og lege. Ej, dine er blå, og mine er gul. Det må jeg altså høre under fidget. Hvor man skal have den på fingeren. Jamen, jeg tror, det er til at balancere med, Thomas. Nå, to do tricks. Jeg tror, det er til at balancere. Prøv at give farven, han er så god til sådan noget. Ja, det ved jeg ikke. Hvordan kan det? Det er noget med at holde balancen, ikke? Må jeg prøve? Det virker svært. Må jeg prøve? Men nej, det er jo det, I skal øve her i. Okay. Ved I hvad? Så går tiden med det. Det er jo det, der er sjovt. Prøv lige at tage sig tur med poppet. Ej, Thomas. Det er ikke engang kommet.
Det er lidt mærkeligt, hun ikke har fået noget tastatur. Man kan dog ikke også huske, at der blev sendt mail ud med et eller andet, der mangler nogle ting, der blev fratrukket fra regningen. Jo. Vi fik et eller andet mail, men ved du hvad, jeg skal nok bestille nyt tastatur til dig. Det skal være gul. Ja. Men vælger jeg ikke selv farve på den? Nej, jo, det kan man godt. Men vil du ikke bare være sød og sige tak, mor? Så skal jeg nok prøve at skaffe dig et nyt tastatur, for selvfølgelig skal du også have den af Malafold. Sidste ting, og det er altså noget, vi ikke kan prøve før. Det er en stor slikboks til 100 kroner. Hvor vi ikke ved, hvad der er puttet i. Ej, det er da sjovt. Mysterieboksen. Mysterieboksen. Spændende. Ja. Hvem skal det samme der i? Det tror jeg ikke. Må de andre også se? Hold da. Malle må lade være kig. Så må du vise, hvad der er. Wow. Det har vi fået et samtale. Der er KitKat og Mentos og vingummier. Så er der sådan noget, noget pulver. Noget super salt pulver. En lille burger, en slikkepind. Nogle små cola. Bolsjer. Vi er lige ved at snakke, Malle. Og så nogen her. Ja. Og en lakrista. Ja. Og hvad så er det? Jo, det er en bolsjestang, tror jeg, er det ikke det? Åh, hvor lækkert. Rabarber. Ja. Rabarbersøm hedder det. Og god chokolade. Eller en kiks, tror jeg faktisk det er. Mor, man kan bare lige og det er det nok noget surt noget. Ja, det tror jeg også. Så man kan bare lige have den her med, gode ting. Med i skole. Åh ja. Ja, så kan vi lige gemme noget der, hva'? Du har næsten fået sammen, ikke? Ja, hvor man kan stikke med i skoleskab. Det er der mange, hvor man kan. Jamen, så kan der være børn, der bliver ked af, ikke også? Man skal helst ikke have stikke med i skole. Sådan! Det er den ting, jeg ikke har fået, som alle har fået. Hvad er det? Hvad er det? Det har du, du har fået den grønne. Du har den grønne her. Ja. Det er det samme. Jeg har ikke set den. Vi har fået nøjagtigt det samme. Det skulle jeg gerne have fået. Er der mere? Nej, nu er den tør. Men nu må vi jo så bestille igen, så Sofia kan få et tastatur. Slik afsted. Det ved jeg da ikke. Hvad siger du, Malle? Er det ikke mærkeligt at sende slik afsted? Nej, det kan man sagtens. Der er også nogen, der kører slik for sådan en slikbil. Altså online. Ja. Er det sur? Det kan man sagtens. Er det sur? Det kan man altså sagtens, ja. Nej, nu er det ikke så sur. Men nu tror jeg, vi slår den her video af. Har I sagt tak til mor og far? Tak, tak. Det var godt, blev glad. Tak for det, så tak. Det gør vi lige om lidt. Det gør vi lige om lidt. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Håber I får en dejlig aften. Husk at abonnere, det er så vigtigt. For når vi når 50.000 abonnenter, går vi live med jer. Alle sammen. Og så er der præmie på højkant. Husk at give den et like, hvis I kan lide den her type video. Så laver vi mange flere af den her slags videoer til jer. Og er der en video på gamingkanalen i dag? Ikke i dag. Nej. Der kommer i morgen. Så skynd jer over at abonnere, hvis ikke I allerede gør det, fordi så er der video på i morgen. Og hele weekenden faktisk. Så ja, masser af videoer. Inde på YouTube, så er det Family Gaming. Lige præcis. Men tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Husk at abonnere og give videoen et like. Hej. Der er tre gange sammen.